Morgen, men klokken den er næsten kvart i 11. Men godmorgen, jeg kunne ikke sove nat. Nogle meget få nætter kan jeg ikke sove. Det er så en af de nætter der. Jeg faldt i søvn klokken, måske klokken 5-6 morgen. Og så har jeg ligget og trykket på den der slummerknap 20-30 gange, ja. Ej, jeg kan simpelthen ikke stå op, når jeg kun har sovet nærmest 2 timer. Så kan jeg altså ikke komme op, så er jeg sådan helt bevidstløs og søvn. Så jeg tror, jeg laver en vægtvideo, i stedet for bare sådan en god søndagvideo. Ja, det er så søndag i dag, men lad os lige, nu så lige bruge 2 minutter på at åbne og få lys og luft ind. Så søndag. Det er påskedag her, så jeg vejer mig om 1, 2, 3, 4, 5 dage. Jeg vejer mig 5 dage, mandag, tirsdag, og så torsdag og fredag. Og jeg spiste lidt natmad i går. Jeg spiste 2 skiver rugbrød med det der tahini og ost. Og noget sidste ost på, det skal jeg også have lov til at gøre. Så længe det er brød, så skal man godt gøre det. Hvis man nu så lige, jeg er stadig meget sundgod, nu så lige at koncentrere mig om, hvad jeg står og laver her nu. Jeg skal lige have åbnet og lukket ud. Vejret er sådan set fint nok, men så går jeg så ikke ud i dag, når jeg sover på den måde der. Yes, jeg har altså også en altan. Jeg har en altan, men der er lidt sol på. Den bruger jeg ikke mere. Den bruger jeg ikke mere til at sidde på. Og klokken er 20 minutter i 11, det kan man ikke se på den skærm. Men 20 minutter i 11 der. Jeg vil bare fortsætte senere dag, jeg vil ordne min Twitter-konto. Jeg har fundet en masse gode nye ting at følge der. Men jeg skal også have nogle ledige pladser på min Twitter. Jeg har kun 4 nu. Jeg har kun følge 5.000. Så jeg skal altså også have en 20-30 ledige pladser. Til at følge nogle rigtige mennesker og nogle andre mennesker, der følger mig, jeg skal have kontakt med. Jeg skal ikke bare følge sådan nogle FN eller NATO eller EU-konto og alt muligt. Organisationer og alt muligt mærkeligt, og computerspil, og jeg skal også have plads til at følge nogle rigtige mennesker. Det gider jeg i hvert fald ikke at lave nu. Men jeg vil bare en gang i eftermiddag, nu er klokken snart 11. Jeg vil lave 2 rugbrød med 2 æg, men så spiser de æg der. Den her kødboller er til fredag. I morgen, mandag og onsdag skal jeg have medisterpølse igen og kartofler, fordi så kan jeg simpelthen få spist de sidste kartofler her. Og så er der altså også gulerød løg, så skal jeg til at lave stegte gulerød og løg mange gange. Og jeg må altid gerne bare tage, jeg må godt bare tage nogle tomater og sådan noget, men det er sådan rimelig søvngrum nu. Det er tomaterne her. Så jeg vil ikke rode for meget rundt, fordi så vil jeg stå og tabe tingene eller sådan noget. Men jeg vil bare fortsætte i dag med at se
Jeg vil se Netflix om lidt, den der. Og Star Trek. Jeg kommer så ikke til at oplæse tegnesætter, ikke når jeg sover på den måde. Jeg skal godt læse de to der, men det må blive en anden dag. Og skulle jeg mod, jeg håber, jeg har så holdt min diæt det meste af tiden, det har jeg. Det er så søndag den 17. nu, så det er altså snart, det er snart en måned siden, jeg har vejet mig. Jeg har holdt min diæt, men jeg har også nogle dage, jeg har spist lidt mere, end jeg sådan havde tænkt mig. Det har jeg gjort det sidste par dage, fordi jeg havde skulle spist en yoghurt og banan, jeg skulle have spist, og så skal jeg spise alle de der æg. Så, men altså, det er ikke særlig meget at spise. To skiver rugbrød med to spejlæg, altså ikke særlig meget at spise for en voksen mand på en dag. Det er jo derfor, jeg taber mig nu jo. Og det vil jeg også gøre tirsdag. Tirsdag skal jeg have to rugbrød med det spejlæg, og torsdag også, så har jeg spist de 10 æg. Og fredag vejer jeg mig, og spiser ikke noget, før jeg vejer mig. Og så skal jeg have det der boller i karry fredag, så vil jeg fortsætte min diæt 5 uger frem til fredag 27, men det vil jeg skrive ned. Lad os lige komme frem til på fredag først, jo. Altså, så jeg kom ned omkring 113 kilo, så jeg tabte mig 20 kilo. Så vil målet jo sådan set være, at jeg kommer under 110 kilo. Så må vi lige ændre det mål der. Mål under 110 kilo. Sommer 2022 så. Eller det finder ud af, ellers så skal vi have et større mål. Altså jeg er på 112-13 kilo. Så skal jeg jo ikke bare have et mål og komme under 110 kilo. Men jeg synes, jeg skulle gøre det på den måde. Ikke de der store. Ikke alt det der, så skal jeg under 100 eller sådan noget. Fordi der er så langt. Ned til, når man er 112 kilo, så er der altså langt ned til 100. Det kan jo tage flere måneder. Så det vil være en stor ting for mig, bare at komme under 110 kilo. Så jeg altså lige tænke på, hvis jeg kommer ned på 108 kilo, jamen så tabte mig 25 kilo. Der er så mange kilo. Og når jeg er nede på 103 kilo, så har jeg tabt mig 30 kilo. Så. Men jeg fortsætter bare det her vægttab, og skulle jeg mod forventningen tage en lille smule på her. Her med 5 dage, så fortsætter min diæt 5 uger. Så. Jeg må så stoppe med at, købe alle de der chips. Jeg købte jo 6 poser chips, jo, og fik spist 3 poser. Jeg må heller ikke købe sådan 5 poser der kriser gangen. Jeg må købe en enkelt pose en gang imellem, sådan at jeg faktisk ikke har noget i huset. Det er jo det, jeg er gået og blevet overvægtig af. Og spist chips og slik og sådan nogle ting. Det er jo det, jeg er blevet overvægtig af. Jeg har fået en masse kalorier ind den vej, plus mælk og yoghurt og sådan nogle ting. Ja. Altså, hvis jeg drikker 2 liter mælk, plus jeg drikker 1 liter yoghurt, jamen, så har jeg nærmest fået 2.000 kalorier. Og så har jeg spist måske en pose chips oveni. Stor pose chips, det er så nærmest 1000 kalorier. Og så har jeg så spist slik, så 3000 kalorier, så har jeg spist slik. Det er 4000 kalorier, og så har jeg spist normal mad oveni. Så har jeg spist sådan almindelig mad, 3 skiver rugbrød og varm mad og sådan noget. Så har jeg, nærmest fået 6-7000 kalorier, så har jeg nærmest fået 3 gange så meget, uden jeg synes, jeg har spist så meget, jo. Altså når jeg drikker 2-3 liter mælk eller lidt yoghurt, og spiser en pose chipsen hver en tredje dag, og en stor pose slik en gang om ugen eller to eller sådan noget, stille og roligt, en plade chokolade, men så har jeg så bare lige pludselig fået over dobbelt så mange, så har jeg fået 4-5.000 kalorier om dagen, jo. Jeg kun skal have 2.000. Og det har jeg så gjort i mange år, så det er bare det omvendte. Nu gør jeg så bare det omvendte, at jeg skal måske bare have 1000 kalorier om dagen.
Yes, men som sagt, jeg har ikke sovet særlig godt i nat, så jeg bare kan komme godt igennem søndagen.